Jeg kan ikke tro mine egne øjne. Den fyr er fantastisk. Han er utrolig. Jeg må simpelthen have ham med i min næste film. Jeg vil have brandmands sang. Stationen, som er vores held, der bliver nu hovedattraktionen på det hvide lager. Er han jo klar til redning, når pædning kræver handling, er han altid den klar til aktion. Brandmand Sam.